Nu vil jeg vise en fuldkropstræning med en slynge her. Den er super nem at bruge, og den kan hænges op overalt i hjemmet, hvor du bare har en mulighed for at fæstne den i noget, der ikke vælter, eller sætte fast over en dør. Slyngen her kan bruges ved, at du tager ved håndtagene her og udfører øvelserne, og så kan du justere dem i stropperne her, så det bliver længere og kortere. Til at starte med, så laver vi bare en ganske almindelig squat. Ned og op. Så kan man bruge armene lidt til at trække med. Så vender vi rundt. Og så laver vi en lunge. Brug armene til at presse fra, så du også får aktiveret dem. Og spænd godt i maven, så virker det også som en core-træning. Så laver vi et træk til ryggen. Det foregår ved, at du stiller dig sådan her med ret ryg. Spænder i hele kroppen, så den står lige i en plankeposition. Læner dig godt tilbage og trækker med ryggen og bøjer armene her. Og trækker. Jo længere du er nede med benene, jo hårdere bliver øvelsen. Så kommer der mere vægt på trækket. Så er du nybegynder, så skal du bare helt op og stå og køre her. Så viser jeg en øvelse til forsiden, til bryst og arme igen. Læner dig frem og skubber frem. Og igen. Hvis du kommer længere ned, så der kommer mere vægt på slyngen, så bliver øvelsen selvfølgelig hårdere og sværere at køre. Så hele tiden kan du tilpasse efter din styrke og det niveau, du nu er på.